Ja, vi vil gerne vise en graf over vækstudviklingen af bakterier. Ja, og det første, vi skal gøre, det er at finde... Find det der regneark frem. Finder regnarket frem. Det kommer ud herud. Hov, så får vi lige det der til at fylde lidt mere. Det første, vi gør, det er antal timer, så bakterierne sådan kan fordoble sig ud over. Og så Så bakterier. sådan der. Vi starter på 0 timer, og så kører vi videre. Med de forskellige timer. Helt op til 10 timer. Sådan der. Så sætter vi den der, skal bare hedde 1. Så den her. Så får vi computeren til at regne ud for os ved at sige det der tal gange med 2. Og det gør vi så igen her. Tallet inden gange med 2. Og det er vi nødt til at gøre et par gange, for sådan computeren kan forstå vores system. Det er det nok. Ja. Og så nu har den ligesom forstået det, så nu kan vi bare trække sådan helt op til 10 timer, og så regner den det ud. Sådan der. Så skal vi lige have sådan. Markeret det. Og så går vi herop, og skal vi have en To variabel. Og så siger vi bare analyser. Og så skal vi finde det, der passer til. Og det ved vi så, at det er en vækst. Fordi vi ligesom skulle finde vækstudviklingen. Ja. Så ja, Så- det er grafen. Og så har vi sådan... Ja, det der dernede. Ja. Det er 1 gange 2, og så x. Så sådan regner man det ud.